Ja, det her det er så vores fantastiske bord. Det er vores terræn. Sådan er det, når man plejer at spille i klubben. Ja, jeg stiller så med en omgang Gargoyles, en Swarmlord, fantastisk figur, synes jeg ikke. En Tervigon med et par omgange Termagants. Og så herover så er der så nogle Warriors og et par Trigons. Brian stiller vist med en Rhino, flere Rhinos, en Au, en Demon Prince og en Du skal dø. Og godt at nævne, at Spawns ikke Spawns. Og ja, Spawns og det er ikke Spawns. Det er vores fantastiske Objectives. Og den er så her ved mig. Yes. Og vi spiller Dawn of War, og det er Emperor's Will. 1600 point. Med 1600 point. Det bliver sjovt. Jamen, det er sådan her, og jeg prøver lige at tage initiativ. Ja. Og lykkes det? Nej, det gjorde det ikke. Så begynder vi. Yes, så er det kom i swing. Efter runde 1, jamen, så har Brian flyttet lidt rundt på sine dåser herovre. Og han har fået... Så fik han skudt lidt på min gargoyle, som stod herovre. Og pillede 6 af dem af. Så var der... Mine 2, så piller han 2 af dem her ned. Og det er så det, han har gjort. Så har jeg så bevæget mine lidt tættere på. Forsøgt at lave lidt psychic abilities, og så valgte den her så at få en brain aneurysm. Så dobbelt 6'er. Ham har han prøvet så også at lave en psychic ability, altså min Swarmlord. Ja, det var så også en fail, men det var så heldigvis kun en 11'er, han fik der. Og så valgte jeg at charge med min Gargoyle, så smadrede hans Rhino. Jeg gotta love those hull points. Men nu er han så fri til at charge mig. Skønt. Det var så første tur. Og så flyttede han også den der. Jamen, slutningen af runde 2. Brian starter så med at flytte lidt rundt på sine folk. Skyde lidt. Han tog så... Hvad gjorde du egentlig? Jeg rykkede bare lige fremad, så hurtigt som jeg kunne. Og lavede et, vector strike på din gargoyle, så det gjorde en smule gavn. Ja. Og så det var det, jeg gjorde i min tur. Ja. Og så valgte jeg jo selvfølgelig at gå lidt længere fremad. Det lykkedes mig at få en... En blessing på dem der. Den der hedder... En Biomancy blessing, som hedder Endurance. Der er noget med noget feel no pain. Og Stubborn og... Relentless tror jeg det er. Jeg kan ikke Og forresten så har jeg fået mine 2 Trigons ind. Almindelige Trigons. Så jeg glæder mig til at slå for dem i næste tur. Var du stadig ikke på at ham uden 100 BS1? Det er okay. Nej, så har han BS1. Nej, fuck det. Han skyder alligevel mod, din winged demon her. Altså kun skal det BS1, så... Jeg flyttede min Swarmlord, min dejlige Swarmlord, der Cactus Swarmlord frem. Og han har så valgt at charge den der grimme Satans Walker. Hvilket han klarede fantastisk dårligt. Hvilket han klarede utroligt dårligt. Han pillede kun 3 hull points af. Og havde hele 3 penetrating, men den er det mindste immobilized. Ja. Og de kan ikke rigtig noget, og han har så udslettet mine gargoyles fuldstændig. Men jeg vil godt se, hvordan de klarer sig imod ham derovre. Jeg venter stadig på at få mine warriors frem. Så det bliver så en af deres huller. Så ja, det bliver hyggeligt. Så 2-3. Det her det er så slutningen på runde 3. Jeg har valgt at flytte lidt rundt på folkene. Eller jeg tror vi starter med Brian. Han laver som sagt altid hans lille vector strike, for jeg er rigtig glad for det. Han lod være med at flytte med sine rhinos, hvilket jeg tror han fortryder lige nu. Og hvad gjorde du udover det? Det gør igen, det jeg skød på dig og dræbte et par enkelte Hormagons. Ja. Og så den der overdød, fordi det skulle den skulle angribe. Den skulle charge noget større end sig selv, det er jo sådan lidt. Det der var tættest på, og det var så heldigvis en Trigon, og det gjorde ondt. Så, men Trigon, den synes den ikke, den har fået nok, så i min tur, så synes den gik over for at banke dem derovre, som han havde det som bakket. Ja, så sendte jeg min
Termagants rundt om, og de endte så med at omslutte den fuldstændig, så han kunne ikke, så da de holdpointede den til døde, så Jeg glansede den til døde, så kunne de ikke disembark, og så var de døde. Den valgte at smadre en Rhino, som eksploderede, og så står de derude, og det er ikke så godt for mig, for der er hans lord imellem. Når min Swarmlord hjalp til med at banke derovre, nu er der en tilbage. Som jeg tror. Lad os se, om han overlever, det tror jeg, han gør. Og så har han så sendt dem her over til den her point herovre. Det ved jeg så ikke, om jeg er helt tilfreds med. Det er mit point. Det er mit! Ja, der er så rundet til mange med. Ja, nu er der så rigtig sket noget her i slutningen af runde 4. Brian er død. Jeg er ikke død, jeg har 3 mænd tilbage og en tank. Okay, Rhino. Brian har 3 mænd tilbage herovre. Og en Rhino. Jeg har fået dem her ind faktisk. Og de var faktisk rigtig, rigtig gode. Nej, de ramte ham ikke. De ramte ham ikke. Det er de 2 store, der ramte ham. Det er de 2 store. Dem derovre. De har jo det der lorte 6 skud. Et eller andet der. De skød hans Demon Prince ned. Og den faldt så ned og fik den et wound. Ja, jeg fik Fik rundt du? også. Og så chargede de, og så bankede de ham sønder sammen med point. Og min Swarmlord Cactus er stadigvæk i live, selvom Brian har gjort, hvad han kunne. Lige om lidt så prøver han at skyde på den, bare fordi han kan. Dem der, de voldsmadrede hans folk, og de står ikke særlig pænt, fordi jeg gider virkelig ikke flytte på dem nu. Han slog også lidt, og han slog faktisk hans lord ihjel, og nu consolidated den her vej, og skal over og banke dem her, sammen med dem der. Faktisk tror jeg bare går efter udslettelse i stedet for. Så hvad siger du, Brian? Har du? Forskel, du skal stadigvæk begge steder hen, jo. Jeg vinder. Sandsynligvis, men du virkelig fucker i nu. Men det her, det er så sådan, det ser ud nu. Jamen, det her, det er så slutningen. Jeg ved ikke rigtig. Ja, hvis I kan se flere Brians, som er tilbage, så er det fordi, de er wrecked. Men det betyder så, at jeg har fået den her over, jeg har fået den der over, og jeg har det hele. Og det er slutningen af tur 5. Og hvad synes vi så om det nye edition? Jeg kan personligt ikke lide den, må jeg indrømme. Nej, jeg synes også godt nok, jeg manglede et eller andet. Men jeg vandt stort, men det var nok også på grund af Brians snød. Prøvede at snyde. Med en flying monster creature. Det var ikke at snyde, det var cheesy. Det var følge reglerne, så det var cheesy. Som faktisk var ved at være rigtig ond. Ja. Min Swarmlord har jeg overlevet, og det er jeg faktisk rigtig glad for, fordi det var Brians mål at sige, at den skulle dø. Så jeg ved faktisk ikke engang, hvor mange point jeg nåede med at endte med at komme op på, men det var mange. Ja, så jeg vandt den her tur. Og for hurtigt sidenote, jeg hader det der lort med, at man skal fjerne ting forfra. Det er ubrugeligt i nærkamp. Hisse besværligt. Og jeg er enig med ham. Fordi det er virkelig, virkelig mærkeligt, men på den anden side, så er alle mine, de er næsten ens. Så ja. Men det var så første spil i 6th edition for mig. Go Tyranid, tror jeg.